Vinteren er slut, og haven ser farlig ud. Det synes Max også. Han tager og kigger ud på sin have. Ja, der er meget, der skal laves. Det synes Per også, men Max synes altså, at han skal bruge kusten. Så han tager fat i den. Hov, hov, det er min kust, siger Per. Nej, det er mig, der skal bruge den, siger Max. Og Max ved lige, hvordan man bruger en kust. Se, jeg ved det godt, siger han til Per. Man tager bare fat, og så gør man sådan her. Men Per får fat i kusten igen, og Max hiver i den anden ende. De bliver ved sådan et stykke tid. Så får Per kusten, troede han. Og lige pludselig, hov, så har Max fået fat i den, og Per må efter. Den leg, den fortsætter et stykke tid, så må Per opgive at lave, hvad han gerne ville. Puha, siger Per.